Og her er julegavetip fra Natholdet. For simpelthen, der er rigtig mange, der spørger os, vi ved ikke, hvad vi skal give osv., kan I ikke hjælpe os? Og vi startede ligesom den her føljeton op i går aftes i programmet med Kasper og Frank, da de var inde. Og det følger vi den hele vejen til dørs frem til vores sidste program inden jul, som bliver på næste torsdag. Men vi kan alligevel lige nå lidt gavetips alligevel, ikke? Og oplevelsesgaver er jo det helt nye. Mm. Er det noget, du har givet før? Ja, men ikke sådan i en pakke, tilrettelagt pakke. Jeg kan sige, den her bliver også lidt svær at... Jeg tror, at jeg har givet sådan et stykke køkkenrulle, hvor der står en tur til i biografen til mine forældre, der er jo mindre. Du kan godt hive køkkenrullen frem igen, som man siger, fordi at, det er noget andet, du skal give dem. Vi starter lige med lidt baggrundsinfo. Et projekt til knap 500.000 kr. Skal forvandle søen til et turistmål, hvor man kan overnatte i shelters, mens man lytter til denne spæde lyd af løgfrøen, som bliver fanget af undervandsmikrofoner og sendt ud af højtalere. Simon, kunne du høre frøen? Nej, men jeg kunne høre en mand, der sagde shelters. Shelters. En løvfrø. Kan du må godt se det igen, og så må du godt speak det efterfølgende. Ja, så lad os se det. Ja. Et projekt af knap 500.000 kr. Skal forvandle søen til et turistmål, hvor man kan overnatte i shelters, mens man lytter til denne spæde lyd af løgfrøen, som bliver fanget af undervandsmikrofoner og sendt ud af højtalere. Et projekt af knap 500.000 kr. Skal forvandle denne sø til shelters, hvor man kan høre løgfrøens spæde lyd, gælde ud over højtaleren. Og så kommer lyden. Det er intet mindre perfekt, Simon. Det er det gode ved regionalfjernsyn, det er, at det er folk, der bor i regionen, der laver fjernsyn, og derfor er det helt perfekt med en fuldstændig rigtig dialekt. Hvad siger du? Oplevelsesgave? Okay, det er måske ikke en stor begivenhed eller gave som sådan endnu, men det kan det blive, for prøv at se her. Løgfrøen er meget sjælden, men den er valgt at slå sig ned ved Bjørn Kjeldgaards kunstige sø i hundredvis, så det nu er Danmarks største bestand af løgfrøer. Glad og glad. Man kan jo godt blive lidt opstemt af at... Man kan simpelthen godt blive lidt opstemt. Man kan godt blive lidt opstemt af... Ja. Og løgfrøen. Og løgfrøen, så... Ja. Shelterferie vest for Brønderslev. Ligge med hele familien og høre løgfrøen. Som man siger, brumme hele natten. Det er løvfrøen, gør det ikke det? Er det løgfrøen? Det er simpelthen en helt speciel løgfrø, og de er i hundredvis i søen. Det er oplevelsesgave til familien. Okay. Okay. Noteret. Man kan tage den, skrive den ned, og så bliver det en rigtig god jul. Glædelig jul.